Hej alle sammen, og rigtig mange velkommen til jer, der sidder derude og er inde på den her kanal her. Det er sådan, at undskyld hvis lyden den er lidt dårlig, men ja, det er sådan, at vi har jo, mig og nogle af mine venner har jo lavet den her flotte YouTube-kanal, som hedder Cowtellers. Jeg snakker lige nu, og jeg er ottergammel.dk. I kan se mig lige der. Den mest subscribede Cowtellers, men ja. I hvert fald så vil jeg bare sige, at jeg håber, at I vil supporte os. Vi er ikke en særlig, vi er 4 personer, snart 5 personer. Gruppe på Steam, som spiller Counter-Strike, Minecraft og GTA. Og også lidt Team Fortress nogle gange. Og vi vil bare håbe, at I vil supporte os. Og måske tjekke vores hjemmeside ud, hvor I snart kan donate. Jeg skal nok lægge link til hjemmesiden nede i description. Men i hvert fald, de videoer, vi optager, udover selvfølgelig den her, og måske nogle andre infovideoer, bliver kun lavet med alle Cowtellersne. Hvilket betyder, at vi måske ikke får så mange videoer op, fordi det er ikke altid, vi alle sammen lige kan. Men jeg håber, at I kan forstå det, og ellers så så ved jeg ikke lige, hvordan jeg skal slutte af, men jeg tror bare, at jeg tager ottergamer.dk, eller min egen YouTube-kanal, slutte af lige i den her video. Men hvis I kunne lide videoen, så giv den et like, og hvis I vil have flere videoer, så subscribe, og ellers så ses vi i en kommende video. Peace, bitches.